Det er sådan her i huset, at børnene selvfølgelig selv må vælge, hvad de gerne vil gå til i fritiden. Og da Nord meddelte ret klart til vores lille familiemøde, at han skulle kun gå til én ting i efteråret. Og det var selvfølgelig ret spændt på at vide, hvad det var. Og han sagde, at det eneste, jeg vil gå til i min fritid, det er Signe. Fordi jeg elsker bare at lave dansk med Signe. Og at høre ham sige det, det kan jeg sige, altså, det har jeg bare ikke ord for. Jeg synes, det er meget sjovere, end det var før. Jeg er allermest blevet bedst til at læse ordene. Når jeg ser på, hvordan Daniel Nord han har udviklet sig, så føler jeg mig rigtig stolt, og jeg føler mig rigtig glad for at være en del af den udvikling, og at jeg kan hjælpe ham med at blive bedre til dansk. Og i hvert fald, at han synes, dansk er sjovt. Jeg har flere gange overvejet selv at blive skolelærer, og at få den anerkendelse, som jeg har fået fra Daniel Nord og fra hans mor, det gør bare, at jeg måske mere har lyst til at være dansklærer nu, eller i hvert fald folkeskolelærer senere hen. Jeg kan ikke beskrive, altså, hvor vigtigt det er, at det lige præcis er Signe. Hun har bare passet perfekt ind, og jeg er dybt imponeret over, at noget fremmed menneske, og med al respekt så ungt et menneske, kan komme ind og løfte så i virkeligheden lidt svær opgave så hurtigt. Jeg er mega imponeret.